Velkommen til bilmagasinet og Bilbasens BilTV. I dette program kan du blandt andet se, hvad du kigger efter, hvis du er på markedet efter en brugt Porsche. Du kan se Carsten Nyman prøvekøre en Fabio. Ja, altså bilen. Men som sædvanligt, nyhederne først. Velkommen til. Opel har vist de første fotos af den nye Astra, og de afslører en elegant, sporty hatchback. I forhold til den gamle Astra er det en helt ny bil. Akselafstanden er forøget med 71 mm, hvilket giver håb om en mere rummelig kabine. Netop rummeligheden var den gamle models svaghed i forhold til konkurrenterne. Teknisk set henter den nye Opel mange af de avancerede løsninger fra den større Insignia. Helt ny er dog en 1,4 liters turbomotor på 140 hestekræfter. Den nye Astra ventes introduceret i Danmark omkring årsskiftet. Priserne er endnu ukendte. Til gengæld har Chevrolet meddelt, at den nye Cruze starter ved 210.000 kroner. Chevrolet Cruze er søstermodel til Opel Astra. De to biler benytter samme basisteknik. Cruze er dog en 4-dør sedan, og den skal bygges i Sydkorea. Bilmagasinet har kørt den nye Cruze, som afløser den discount-agtige Chevrolet Nubira. Og den første tur gav indtryk af en bil, som både i køreegenskaber, dynamik og finish er et særdeles vellykket køretøj, der i ét hug flytter den koreanske bil op i den europæiske liga. Efter præsentationen af Nissan 370Z følger nu cabriolet-modellen, der ligesom forgængeren benytter stoftag og ikke fast foldetag, som flere af konkurrenterne er gået over til. Normalt vejer Roadster-versionen mere end den tilsvarende coupé-version, fordi det er nødvendigt at stive bunden af for at kompensere for det manglende tag. Nissan har forsøgt at modvirke dette ved at lette bilen andre steder, blandt andet er både forklap, bagklap og døre af aluminium. I første omgang er den nye 370Z Roadster desværre forbeholdt det amerikanske marked. I dag ude at teste brugt sportsvogn, og det er ikke nogen helt normal sportsvogn. Hvis du hører godt efter, kan du høre, hvad det er for en. Det er en Porsche 911 Carrera 4S, og det er lidt en sjældenhed på de danske veje. Men den her har vi fundet i København, hvor den står til salg som brugt. Den er gået 145.000, og den kan blive din for 795.000. Carrera 4S er jo faktisk en turbo i forklædning. Den har de brede skærme, den har fælgene, den har frontkofanger og bagkofanger. Men turboen er væk, så du har 300 hestekraft fra en 3,6 liters boksermotor, der ligger ude bag. Og når du køber Porsche, så er det faktisk ligesom at købe normal familiebil ved en brugthandler. Du skal tjekke det hele igennem. Er der ridser på karossen? Er der slidte dæk, slidte bremser? Og på den her er det ekstra vigtigt med bremser og dæk. For det første har den 300 hestekræfter, og den skal kunne overføre al sin energi til jorden. For det andet skal du kunne bremse ned igen. Men bremser til en Porsche, det er dyrt. Dæk til en Porsche, det er rigtig dyrt. Så er det slidt, så bed om at få det skiftet, inden du overtager bilen. Hvis jeg skulle købe den her Porsche, så ville jeg starte med service på. Derefter ville jeg tage den op på en lift for at se, om der er nogle buler, eller om der er tegn på, at den har været ude for et større uheld. Hvis ikke, så ville jeg tage den ned af liften igen, og så ville jeg give den en rigtig god køretur. På prøveturen, få den ud på de snoede veje, få den ud på motorveje, få den ind i byen. Fordi den skal virkelig prøves igennem, før du skriver sluttiden under. En Porsche kan være ekstremt dyr at reparere på, hvis der er noget, der er galt på den. Du kan bruge den hver dag til arbejde, til at køre børnene i skole, til hvad som helst. Og så i weekenden, så kan du køre ud på track day og give den fuld gas. Før du får en prøvetur ved forhandleren, så snak lige med din bankrådgiver. For har du først sat dig ud i det her sæde og givet den fuld gas, så er du parat til at sælge kone og børn for det her. F.eks. klikke ind på Bilbasen og finde et stort udvalg af både nyere Nielver og ældre Nielver.
Og der er endda også en i 28 og alle de andre forskellige Porsche-modeller. Held og lykke. Den her har du nok aldrig set før. Det her det er Fabio GTS 350. Det er en engelsk, hjemmeproduceret, håndbygget, ekstrem kulfiber sportsvogn. Produceret af Chris Marsh, som tidligere arbejdede for blandt andet Marcos, hvor hans far var med til at stifte firmaet. GTS 350, den har en Ford motor, en V6 motor, der er fødet med en kompressor, og motoren ligger, som I kan høre, lige bag øret her og spinder, som en godt og grundig har i Missigat. Udover denne GTS 350 findes også en standard GTS med 265 heste og en GTS 400, og den yder 420 heste cirka. Chapman fra Lotus, han ville få våde øjne at køre i. Den er bygget efter samme princip. Den er letvægt. Den vejer kun lige over 1000 kg. Chassiset er en stålramme kombineret med kulfiber. Den har som sagt 350 heste. Det er noget, der virker. Som du måske kan se på kamera, så er den her bil altså bare hård som et bræt. Men ikke på den der dårlige, sådan tænderslående måde. Den fjeder faktisk fint, selvom det lyder åndssvagt. Er en ægte fuldblodsracer, så er det sådan her, en undervogn skal være. Jeg ved alt, hvad der foregår. Styretøjet er let, men det er hamrende præcist.